Så skal du ud og søge uddannelse og job, eller hvad? Så sætter vi det op. Fair and firkantet. IT versus landbrug. Sådan her er IT. Det kan selv en spætte gøre. Landmand derimod. Har du set en spæt gøre det? IT holder ikke til en skib. Prøv at se her. Jeg er IT nu. Hey, vil du spise en ramklods? Vil du have en mus at spise? Klik, klik, lige ind i munden. Landbrug. Dejlig bøf. Der tror jeg vist landbrug vandt. Rest my case. Du vil gerne tjene nogle penge på det der IT? Okay, så leger vi, man kan det. Vi prøver lige med IT. Tjen penge. Hvor er pengene? Der er ikke nogen. Rest my case. Hvad er det, jeg hører? Du vil gerne tænke kreativt, og det er ikke landmand. Okay så. Lad mig lige sætte et scenario op for dig her. Du er ved at inseminere en ko. Den får tyndskid. Så skal man satneme tænke kreativt. Det kan jeg godt se dig. Noget med design. Nu kan du vælge mellem 2 rigtig gode design fra naturens side. Sorte mælkekøer og røde jersikøer. Rest my case. Så du kunne godt tænke dig sådan nogle hands-on-projekter. Når jeg malker Mathilde morgen til aften, det er hands-on. Så du vil have et arbejde med tværfaglighed og sprog. Mr. Copenhagen, var. Et modem, det siger det bare. Ude på min gård, der har vi både med og mu og øf. Det er surfsus med det sprog. Nå. IT-koordinator. Okay, det siger vi. IT, gå derover. Gå nu derover. Nej, lad nu være. IT, du skal ikke græsse her. Det er forernes. Konen kommer hjem, så skal du da ikke stå og græsse det forkert. Nej, jeg er ligeglad. Vi skal have kødet klar. Se, den hører hovedet ikke efter. Det gør køerne derimod. Det er pisse uholdbart. IT-erhvervet er ikke noget, man skal frygte. Det er derimod det erhverv, der åbner flest døre til en karriere med fed løn, fleksibilitet og ansvar. Lige nu søger vi unge, der leder efter en tværfaglig og dynamisk hverdag. Lyder det som dig? Så klik ind og find din karriere på fremtidsportalen.dk.